Dreng, tilbage på træningsbanen efter en sommerpause. Hvordan er det at være i gang igen her efter tredje træning? Det er altid dejligt at komme tilbage til fodbolden efter cirka fire ugers pause, så begynder man at savne det til sidst i ferien, så det er utroligt dejligt endelig at komme ud på græsset igen og få rørt en bold. Hvad var det for en følelse, I gik til sommerpause med? Det er egentlig lidt ærgerligt, ikke? Vi følte, at vi havde muligheden, og vi spildte den selv for at komme i top 3. Så det er endnu mere pisseirriterende at se Helsingør gribe den, og vi ikke selv griber den. Men sådan er det i fodbold. Hvis ikke du griber chancen selv, så er der nogen andre, der griber den. Og det var en ærgerlig følelse, men det er glemt nu. Altså, det var sidste sæson, nu. Ny energi, ny mulighed. Den her sæson, det er det, vi tænker på. Man kan sige, med den oplevelse i bagagen, er der så måske lidt mere sult og lidt mere blod på tanden i den her sæson for ligesom at opnå et mål? Ja, helt klart. Vi fik vist i sidste sæson, at vi sagtens kan være med, hvor det er sjovt. Så der er masser at bygge videre på her i sommerpausen, så er det bare ud og prøve at gøre det samme igen næste år. Så må vi håbe, at det bliver lidt bedre. Og nu venter der altså den her forholdsvis lange sommeropstart, eller hvad man kan sige, i hvert fald en måneds tid, før vi skal i gang med at spille igen. Hvad er det der som trup og som hold, der skal bygges videre på her med den nye træner? Nå ja, som du selv siger, så har vi fået en ny træner nu, og det er selvfølgelig, han skal lige lære os at kende, og vi skal lære ham at kende. Det er i hvert fald det første, går på. Så skal vi have, han skal implementere hans spil, hvordan han vil spille fodbold, og vi skal tage det til os. Det er de første 4-5 uger går på her, og så bare... Ja, kom i form, altså spille fodbold. Det er egentlig lidt det. Nu er det jo lidt en anden opstart, fordi man har fået en ny træner. Så det er lidt, det er ikke bare det samme, som hvis du havde en træner som sidste sæson. Men i hvert fald, han lader også kende, vi lader ham at kende, og vi får hans spilmønstre ind i vores spil, og det handler om nu. Og vi startede dagens træning med en lille bip-test. Sådan en konkurrence mellem jer to, så går der nogle rygter om, at Emil han løb længere end dig i morgen. Hvad siger du til det? Jamen, det er en kæmpe dommerfejl. Sådan det plejer. Nej, det er en kæmpe dommerfejl. Kæmpe dommerfejl. Nej, det vil jeg ikke sige. Jeg vil sige, den bip-test, den viser simpelthen, hvem der har givet den mest gas i ferien. Man må bare sige, jeg løber 1200 meter, Mor han løber 11-20. Ja, det er okay, du slår mig der, men lad os bare håbe, vi på samme niveau, når sæsonen begynder. Ja, det er rigtigt. Så Mor han har lidt, han har lidt, han kan give af, ikke? Sådan er det.